Vi er nu i den stille uge. Det er langfredag, og her i Treenighedskirken sender vi nu en lille langfredags andagt til jer, som sidder derhjemme. Vi skal i ord og toner gå ind i langfredags budskab og høre noget af vor Herre Jesu Kristi lidelseshistorie. Vi begynder med at synge fra salmebogen nummer 192, Hil dig, frelser og forsoner. Jeg læser fra vor Herres Jesu Kristi lidelseshistorie, som er bag i salmebogen. Pilatus tog så Jesus og lod ham piske, og statholderens soldater tog Jesus med sig ind i borgen og samlede hele vagtstyrken om ham. Og de klædte ham af og hængte en purpurkappe om ham, flettede en krone af torne og satte den på hans hoved, gav ham en kæp i højre hånd og faldt på knæ foran ham, hånede ham og gav sig til at hilse ham, hil dig, jødekonge. Og de slog ham i ansigtet, spyttede på ham og tog kæppen og slog ham i hovedet og lagde sig på knæ og tilbad ham. Pilatus gik atter ud af borgen og sagde til dem, nu fører jeg ham ud til jer, for I kan vide, at jeg ikke finder ham skyldig. Så kom Jesus ud med tornekronen og purpurkappen på. Pilatus sagde til dem, se, her er manden. Da ypperste præsterne og tempelvagterne så ham, råbte de, korsfæst ham, korsfæst ham. Pilatus sagde til dem, så tag I ham og korsfæst ham, for jeg finder ham ikke skyldig. Jøderne svarede, vi har en lov, og efter den lov skal han dø, fordi han har gjort sig selv til Guds søn. Pilatus så, at der ikke var noget at gøre, men at der stadigvæk blev uro, ville han gerne gøre folkeskaren tilpas, og han besluttede, at deres krav skulle efterkommes. Han tog noget vand, og i skarens påsyn vaskede han sine hænder og sagde, jeg er uskyldig i denne mands blod. Det bliver jeres sag. Hele folket svarede, lad hans blod komme over os og vores børn. Da løslod han dem Barabbas, ham de krævede, ham der var kastet i fængsel for oprør og drab, men lod Jesus piske og udleverede ham, så de fik deres vilje, for at han kunne blive korsfæstet.
De førte ham ud til et sted, som på hebraisk hedder Golgata. Det betyder hovedskaldsted. De ville give ham vin krydret med myrra, men da han smagte det, ville han ikke drikke det. Og de korsfæstede ham og sammen med ham to andre, den ene på hans højre, den anden på hans venstre side, med Jesus i midten. Således gik det skriftord i opfyldelse, som siger, og han blev regnet blandt lovbrydere. Det var den tredje time, da de korsfæstede ham. Men Jesus sagde, Fader, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Pilatus havde lavet en indskrift med anklagen imod ham og sat den på korset. Den lød, Jesus fra Nazaret, jødernes konge. Den indskrift læste mange af jøderne, for stedet, hvor Jesus blev korsfæstet, lå nær ved byen, og den var skrevet på hebraisk, latin og græsk. Jødernes ypperste præster sagde nu til Pilatus, skriv ikke jødernes konge, men skriv, han sagde, jeg er jødernes konge. Pilatus svarede, hvad jeg skrev, det skrev jeg. Da soldaterne havde korsfæstet Jesus, tog de hans klæder og delte dem i fire dele, en del til hver soldat. Og så kjortlen tog de, men den var uden sammensyninger, et vævet stykke fra øverst til nederst. Derfor sagde de til hinanden, lad os ikke rive den i stykker, men trække lod om, hvem der skal have den. For sådan skulle det skriftord gå i opfyldelse. De delte mine klæder mellem sig. De kastede lod om min klædning. Så satte de sig der og holdt vagt over ham. Det gjorde soldaterne altså, og folket stod og så på. Men ved Jesu kors stod hans mors søster Maria, Klopas hustru og Maria Magdalene. Da Jesus så sin mor, og ved siden af hende den disciple, han elskede, sagde han til sin mor, kvinde, der er din søn. Derpå sagde han til disciplen, der er din mor. Fra den time tog disciplen hende hjem til sig. Den ene af de to forbrydere, som hang der, spottede ham og sagde, er du ikke Kristus? Frels dig selv og os. Men den anden satte ham i rette og sagde, frygter du ikke engang Gud, du som har fået den samme dom? Og vi har fået den med rette. Vi får kun løn som forskyldt, men han har intet ondt gjort. Og han sagde, Jesus, husk mig, når du kommer i dit rige. Og Jesus sagde til ham, sandelig siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Og da den sjette time kom, faldt der mørke over hele jorden, indtil den niende time, fordi solen formørkedes. Og ved den niende time råbte Jesus med høj røst, Eli, Eli, lama sabachthani. Det betyder, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Nogle af dem, som stod der og hørte det, sagde, hør, han kalder på Elias. Derefter, da Jesus vidste, at alt nu var fuldbragt, og for at skriften skulle opfyldes, sagde han, jeg tørster. Der stod et kar fyldt med eddike. Straks løb en af dem hen og tog en svamp, og fyldte den med eddike, satte den på en isopstængel, og stak den op til hans mund og gav ham noget at drikke. I det han sagde med de andre, lad os se, om Elias kommer og tager ham ned. Da Jesus havde fået eddiken, sagde han, det er fuldbragt. Og Jesus råbte af dig med høj røst, Fader, i dine hænder betror jeg min ånd. Da han havde sagt det, bøjede han hovedet og opgav ånden. Amen. Lad os alle bede. Jesus Kristus, vor bror, da du trådte frem blandt mennesker,
var det med ordene frygt ikke. Og du sagde, I skal ikke bekymre jer. Men din styrke, et som du var med din himmelske far, har vi små mennesker ikke. Så vi rammes af bekymring, når en ny sygdom bryder hverdagen op, og vi mærker frygt, fordi vi kender til mennesker, som den nye sygdom særligt vil true. Dem tænker vi på, dem beder vi for. Og vi beder for os selv. Lad din ånd virke i os. Giv os ro. Låne os glimt af din styrke, så vi kan leve med hinanden hensynsfuldt og hjælpsomt. Hjælp os at hvile i dit nærvær. Virke i din kærlighed. Den du lader alt udstråle fra til tro og håb. Amen. Vi skal nu synge nummer 216 i salmebogen, der venter bag langfredags nat. Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himmelen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.